afhældning. Daglig indtagelse af alkohol. Ja. Tilstræbt konstant niveau på en halv promille. Med henblik på indsamling af evidens. Ja. Psykologiske og psykoretoriske følgevirkninger samt undersøgelse af forøget social og faglig ydeevne. Det er kun i arbejdstiden, vi drikker, ikke? Men det er jo ligesom Hemingway. Vi drikker ikke efter 8 og ikke i weekend. For beautiful ride. Det er godt nok lang tid siden, jeg har haft det så godt, som jeg har det nu. Jeg tror bare, der er mere at hente der. Og måske endda lidt højere. Så vi skifter gear. Er I fulde? Nej, det er vi ikke. Hvorfor klarer du dig for børnene, hvad som er hent? Jeg er blevet lidt fuld i morgen. Jeg har hele tiden synes, det var fint, at I eksperimenterede alt muligt, men det her, det er ordentligt. Jeg går ikke ud fra, at der er nogen her, der har et problem, jeg skal vide noget om.